alle sammen derude, der ser min video. Jeg vil gerne lave en lille julehilsen. Både på engelsk og på dansk. Og vi starter lige på dansk. Og jeg er ikke særlig god til at lave videoer på YouTube. Men I kan se, den første video, jeg lavede her, No Man's Island 2, den blev ret dårlig kvalitet. Men jeg håber, jeg bliver bedre, og jeg vil gerne bare lige ønske jer, hele den her video, den er bare til at sige glædelig jul. Now we're scrolling over to English. I hope you all get a very, very happy Christmas and a good Christmas and Merry Christmas and all that. I would really appreciate if you subscribe to me. I would actually get super glad if you do that. But all I want to say, Merry Christmas. Please subscribe to me and like this video. Please have a good Christmas. Merry Christmas.